Godmorgen og velkommen til video 2 af vores sommerferie. Vi er i det sydlige Holland stadigvæk, er lige vågnet. Ja, så må vi jo se, hvor dagen bringer os hen. Den bringer os sydpå. Den bringer os sydpå, ja. Vi har valgt, at vi bliver her i Belgien, altså i Holland, Belgien, Frankrig, for vi er i Holland nu. Så Belgien, Frankrig, Tyskland nok, måske. Det vides aldrig med os, men i dag står den på Belgien, i hvert fald. Om vi er enige om, hvor i Belgien vi skal hen, det må vi lige se. Fordi jeg kunne faktisk godt lidt tænke mig at se Brygge. Ja. Men vi kan også slå plat og kroner om Brygge og Antwerpen. Det, der er mere vigtigt, det er, at vi spiser først, og så tror jeg, at vi lige skal i noget bade noget, når nu faciliteterne er her. Ja. Og så ses vi ude på vejen igen. Til forskel fra pladsen i Bremen, hvor vi ikke kunne komme til, så er her masser af plads. Jeg ved ikke, om det er, fordi vi er ude i den grønne natur, eller fordi det er hverdag. Så kører vi til Brygge. Lad os se, hvad der så sker. Belgien. Og jeg tror, træalléen herovre til venstre, det er Belgien. Ja. Det er sjældent, vi har kørt på så ring asfalt som det her. De er simpelthen fri for fartbomber her. Det er bare fartbomber over det hele i stedet for. Så er vi ankommet til Brygge. Så nu vil vi gå en tur og se, hvad den har at byde på. Er du klar? Yes, jeg tror det er den vej. Ja, vi går. Er det så en vaffel der, eller hvad? Ja, lad os tage sådan en. Så har vi i hvert fald klaret den del. Så har vi vinket den af. Vi kan dele en. Det kunne vi godt, ja. Med banan og belgisk chokolade. Ja. Thank you. Want two of these? Yes, please. Yes, we share. Hold. Min tur. Ja, det er meget nuttet. Der er de der fik gafler. vi en enkelt serviet. Ja, det er også rigeligt, men vi fik 2 gafler. Og de er ikke dumme. En lille truck med de belgiske vafler. Ja. Men det kan godt være, at du har ret, at vi lige skal have sådan en gang pomfritter også. Så har vi taget desserten først, så tager vi hovedretten bagefter. Ja. Så har vi prøvet hele Belgien i en mundfuld. De har alle mulige mærkelige saucer. Ja. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Samurai. Ja. Yeah. I have 2. Ja, thank you. Det er vores der. Er det vores den allerede? Thank you. Thank you. Next, please. And plain sugar mayonnaise. That's fine. Har du? Ja. Inde i Brygge, hvor der både er kraner og hestevogne og flag og vilde bygninger og alt muligt. Og der sidder vi i en vindueskarm og spiser pomfritter. Med ostesauce. Med ostesauce. Ja. Min kone er ikke fascineret. Nej. Man kan vel vende sig til det. Jamen det siger, det er dagens event. Du glæder dig til at komme ned under ostesaucen, det er bare pomfritter. Pomfritterne er gode. Jamen skal vi se, om vi kan finde den der chokoladebiks, du snakkede om?
Ja, den ligger lige derovre bagved. Four pieces? This, yeah. And what do you want in the box? The crispy one? Yeah, two of those. Those, yes. Yes. And, oh, two of the dogs. Få stik mere turistet, men vi leder efter klistermærke til Ja. bilen. Du får en klistermærke? Her. Ja. Og brygge. Her skal vi ikke have en brygge. Ja, Er det ikke en brygge? der var sådan en. Ja. Vi kan godt knalde dem på begge to. Og tror, vi kommer ned til den der kanal, og så skal vi bare langs med. Jamen det siger, gik vi ikke herinde bagved? Jo. Der har du det der moment. Og den er høflig, for den kan tale hollandsk og fransk og tysk og engelsk. De to er optaget. Nå, det er det eneste optaget. Det tror jeg. Så tager vi 8'eren. Okay. Vi er blevet indlogeret. Vi har fundet et sted at overnatte i tilslutning til en campingplads, som ligger i Middelkerke, tror jeg nok det hedder. Ja, men tæt på stranden. Så vi er på vej ned på stranden nu for at se, om vi kan finde noget at spise. Bag ved dem, der bor tættere på havet, der er der så kæmpe hoteller, som man alligevel ikke kan se havet. Så lykkedes det simpelthen at komme igennem hotelklumpen og ned mod stranden. Og lidt blæst. Der er Paris og jul derhenne. Jeg tror, at det var fordi, man lyttede efter fly under 2. verdenskrig. Så hvad er resten af planen nu? Ja, nu har vi fundet en stor bænk på stranden. Men der er ikke så meget gang i den her, fordi vi jo er her før sæsonen. Ja, det er tydeligvis for tidligt på den. Ja, men det er hyggeligt her. Det er ikke et sted, jeg gad at komme i højsæsonen, men... Kæft, der er 1 million mennesker her til den tid. Ja. Men lad os lige se, om vi kan finde noget, der er åbent, eller om vi skal hjem og spise derhjemme. Vi har pasta. Ja. Som så ofte før, så er aftensmaden denne gang pasta, ost og pesto. Vi ledte jo faktisk efter noget restaurant, men der er ikke ret meget åbent deroppe, så i stedet for at gå og lede efter et eller andet absolut, så valgte vi at spise her, og så finder vi en anden restaurant en anden god gang. Ja, hej med dig. Hej. Vi har fundet et godt overnatningssted. Har brugt dagen i Brygge. Spist vafler, chokolade. Ja, og pomfritter. Og pomfritter. Alt, hvad man skal gøre i Belgien. Ja. Så nu er vi fri for at tage til Belgien igen. Nu er Belgien en dag, ja. Og i morgen? Frankrig. Jeg håber, de forstår os. Vi giver det et forsøg. Vi prøver Frankrig. Så må vi se, om Frankrig kan lide os. Ja. Men lige nu, der er det bare godnat. Ja. Og så ses vi i morgen. Vi er ikke i Frankrig. Nej. Nej. Vi valgte at køre ind i Belgien i stedet for. Ja, vi er i Bruxelles. Så nu vil vi gå hen og se på den der, hvad hed den? Atomium. Atomium, ja. Ja. Så sådan er det med os. Så ændrer vi lige planer. Så er der sådan en sjov figur her, hvor man kan tage selfie omkring. Den her. Så nu kan vi sige, at vi har været her i hvert fald. Ja. Og det er en imponerende ting. Mm. Så var vi inde forbi Atomium.
Det var ret imponerende, faktisk. Men vi valgte ikke at gå ind i den, fordi det var egentlig imponerende nok bare at se den udefra. Og nu er vi så på vej til Lidl. Næste attraktion, fordi vi mangler noget mad. Google er din ven, og på Google der fandt jeg den her trappe, som de lokale kalder Stairway to Heaven, men som har et eller andet belgisk navn, som jeg i hvert fald ikke tør udtale. Og lad os prøve at se, hvor den fører hen. Den er lidt wobbly. Men sikke en udsigt, vi har over Belgien heroppe fra. Ja. Ja. Jeg har altid elsket det der falde sten ned i hovedet på dig noget. Hvad skal man så gøre? Efter den der fine Stairway to Heaven, der blev vi enige om at prøve at køre til Dinant. Og har faktisk snakket om, at vi vil tage en hotelovernatning her. Så vi er landet ved Hotel Ibis. Og nu vil vi prøve at gå ind og høre, om de har et ledigt værelse til os. Ja. Så er vi blevet indlogeret på hotel her i Dinant. Dejligt hotel. Vi har været ude at spise. Jeg har fået en leffe. Den smagte godt. Thank God for Google Translate, vil jeg sige. Da jeg så menukortet, ellers så ved jeg ikke, hvad jeg havde bestilt, fordi Ej, det var du ret i. Fordi... vi er i et land med et sprog, som vi ikke kender noget til. Og som ikke oversætter til engelsk. De kan det til gengæld. Ja. Engelsk godt nok til, Det at man kunne kan han bestille. tjene. Ja, Men det var god mad, og det var det. vi har slappet af. Og i morgen kører vi igennem Luxembourg over til noget Tyskland. Ja. Jeg har forladt Anisette derhjemme på hotellet, fordi hun var træt. Det er jeg sådan set også. Men jeg havde lige lyst til et sidste kig på Dinant i aftenlyset. Så jeg har taget på fotoshoot. Jeg skal sige godmorgen. Og vi har sovet godt, og vi har været nede og spise morgenmad. Og vi har lavet en vaffel med Ibis logo på. Det var vel den nat. Så må vi ud og finde noget nyt spændende at se på. Så det bliver nok til Tyskland, ikke gennem Luxembourg. Tror vi. Ja. Ligesom vi har grinet, der står i asfalt, så skal vi rose dem, når den endelig virker. Og det her, det er rart at køre på. Ja. Land vi aldrig været i. 90 på motorvejen. Jeg ved ikke, om den nåede at komme med, om vi nåede at filme, at vi kørte ind i Tyskland. Nej. Det plejer jeg at gøre. Men ja, vi er i Tyskland. Hvad er det vel? Fordi nu er vi kommet til Tyskland. Nej, jeg tror da, det er vin. Det er da vin, det der. Yes, vi er ankommet til Saarburg. Vi har kørt et par hundrede... Tyskland? Ja, i Tyskland. Vi har kørt et par 100 kilometer, hvilket betyder, at vi både har kørt i Belgien, Luxembourg og Tyskland på den samme dag. Ja. Ja, større er Luxembourg ikke. Nej. Så nu er vi ved Saar. Ja, floden Saar. Ja, så vi vil, jeg tror,
vi har aftalt, at vi tager det lige lidt med ro i den her område, Sara og så Mosel området. Og pladsen vi er kommet til, han har sit eget vingods, så vi kan købe hans vin i receptionen, så det tænker jeg, at vi bliver nødt til at prøve. Der kommer en bager i morgen tidlig, det er vi nok også næsten Og der nødt til er at prøve. kager også. Og der er kager senere i dag, ja. Altså, hvad vil man mere? Perfekt sted. Ja. Så vi har noget hollandsk mad. Er den belgisk eller hollandsk købt, den der? Ja, belgisk. Belgisk købt. Så vi er i Tyskland. Og det er egentlig det, der synes, der er lidt sjovt, fordi den første overnatning, vi har, der får vi altid spist noget dansk mad. Selvom det formentlig er i Tyskland. Så kommer vi til Holland, der spiser vi så tysk mad, og så kommer vi den her gang til Belgien, der spiser vi hollandsk mad. Så vi er sådan lige bagefter. Fordi vi handler og flytter os hele tiden. Så blev vi installeret på autocamperpladsen og er på vej ind til Saarburg. Det er en 1,5 kilometer gåtur cirka, ikke? Jo, sådan cirka. Og det er i hvert fald en fin udsigt. Ja. Jeg kan lige vende kameraet, så vi kan se det. Ja. Jeg tror, det er den næste bro, vi skal over, ikke den der. Men ja, som du siger, det er en meget fin gåtur. Ja, det er det. Det er hyggeligt her. En vinmarker helt nede i byen egentlig. Det er lidt hyggeligt. Ja, men det jeg så, det er, hvor højt vand der er her. Ja. Så jeg tænker, vi skal derned. Ja. Jeg tror, du skal med herud på Kærlighedens Bro, hvor der er hængelåse. Ja. Det er der. Og her. Ja. Fordi, prøv lige at kigge ned mellem dine tæer hernede. Ej, så bliver det for nørdet for mig. Se, her er det. Ah, der var det jo. Ja, Der var vandfaldet. men det var det, jeg sagde, vi Pas på, stod man ikke ovenpå taber det. sin telefon og noget. Ja, dernede. det skal man. Sådan væk. Men det var det, jeg sagde, vi stod lige ovenpå det før. Prøv at bo dernede. Du er helt fri for turister, for der er ingen, der ved, hvordan man kommer derned. Så skal vi kigge på dit. Jamen, jeg kan jo ikke. Mine arme er ikke så lange. Og her kunne man se vandfaldet ordentligt. Ja, men så prøv at se dernede også. Ja. Der løber vandet ud, så det må være det der museum, hvor jeg have noget mølle, eller har haft noget mølle, eller sådan noget. Som I kan se, så er vi stille og roligt ved at bevæge os nedad fra toppen af vandfaldet og ned mod floden. Nu har vi været i Saarburg Ja. og gået lidt rundt, og det var faktisk rigtig hyggeligt. Flot vandfald. Men der var jo noget med, at der var kage på vores stellplads. Så det bliver vi nødt til lige at nå tilbage og have en kage. Ja. Så vi går lige tilbage nu. Eine Schokobirnen und ein Erdbeer. Ej, lige tage et billede, inden jeg smadrer det hele her. Vi fik set Saarburg. Saarburg. Jeg kaldte noget forkert hele dagen. Hygget på en terrasse med noget vin og nogle englænder. Det var meget sjovt, ja. Virkelig hyggeligt. Ja. Slappe Vi fik set Luxembourg. Ja. Ja. Og i morgen har vi ikke helt besluttet det endnu, fordi det er faktisk en rigtig hyggelig plads her. Ja. Den første plads, hvor vi har overvejet at være 2 nætter. Det er ved at gå galt for os. Desværre så har vi en lille advarselslampe med bremserne på bilen. Og folk, vi har spurgt på nettet, de har lidt i tvivl, om vi kan sagtens køre hjem, eller vi skal have skiftet det med det samme. Så vi finder nok lige en Volkswagen-forhandler i morgen og spørger dem, hvad de synes. Fordi det er nok bedre end at spørge folk på nettet. Men Volkswagen-forhandleren var bare lukket, dengang vi ligesom begyndte at anerkende, at vi havde et problem, vi skulle have løst. Og det ødelægger nok lidt vores spisen rundstykker her på pladsen i morgen. Ja.
Til gengæld, så er vi ved floden Saar, som løber ud i Mosel. Så uanset hvordan det går, så kigger vi på Moselfloden i morgen. Så det er afslutningen på anden del af vores sommerferie? Yes. Ja. Så hvis I vil se, hvordan det gik med Volkswagen-forhandleren og vores bremser og Mosel, og hvordan vi kommer hjem. Når vi er hjemme. Alt det, som vi faktisk ikke selv ved noget om på stående fod, så skal I se næste afsnit.